Hej, og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er PassGrab. I dag skal jeg lave noget med Louise Heinzels digitale kit. Jeg skal lave et design team projekt. Og der vil jeg gerne lave en junk journal. Det er ved at være noget tid siden, at jeg gik rigtig i dybden med en junk journal. Sidst blev det ikke sådan helt så godt. Jeg synes ikke rigtig, jeg var helt med mig selv, og ja, jeg ved ikke helt, hvad der gik galt. Men nu føler jeg selv, at jeg har mod på at hoppe ud i det igen. Så det vil jeg selvfølgelig gøre. Jeg skal lige ind og have fanget mig her. Jeg skal lige ind og se her. Der. Sådan der. Som sagt, så er det Louise Heinzels digitale kit, jeg bruger her. Og jeg har allerede foldet noget af det sammen og sådan. Men det, jeg tænker, at det er godt ved, det vil jeg gerne bruge som cover. Jeg kunne godt tænke mig at have den her som baggrund. Allerhelst ville jeg faktisk have haft den på forsiden, og så den her på bagsiden. Men jeg ved ikke helt, fordi den her, den er også rigtig sød som forside. Og så kunne man måske proppe et lille markat på og noget krimskrams på, men lad os se. Så har jeg lavet noget kaffepapir her. Og det er så også hendes kit, det her. Men gå ind og kig på det. Det er inde på... Skal vi lige vente den rigtigt her? Sådan her. Gå ind på hendes Etsy store. Jeg kan lige samle den her. Det her det er også derfra. Der har jeg bare gjort det, at jeg har printet det ud på begge sider. Bare ikke de første her, men de andre her. Og det er også fra hendes kit af. Der er tre slags. Der er... nu skal jeg lige ind og se her, så jeg siger det helt rigtigt. Jeg skal lige finde den, ikke? Ind og finde hende her. Der. Den ene hedder... Hov. Min computer begynder at oversætte tingene til dansk. Det er så irriterende. Det ene, det hedder... digitalt. Printable Junk Journal Kit Dog Lovers Notebook. Og det er det, som det her er med i. Og her. Alt det, som I kan se med de her sider her. Det er derfra. Det er det kit af. Og det er også. Men nu har jeg bare foldet dem sådan, som jeg tænker, jeg godt kunne tænke mig at have dem lavet nemlig. Men det er simpelthen for hendes kit af, det her. Og så er der det, der hedder... Skal jeg lige rykke musen her? Det er lige ned i bunken her. Der. Det hører også med til kittet, det her. Der er også det forskellige. Og I kan se, at jeg har printet det ud på det strivet, som jeg havde i forvejen. Fordi det er jo skrivefelter, man kan bruge bagpå, hvis det er det, man har lyst til. Så er der dem her, de hedder Journaling Card, og så er der Ephemera i, de ser sådan her ud. Igen, der har jeg printet det over på det andet papir her, og der er også rigtig mange sider her, som I kan se. Og den her også. Og den her, det er fra hendes rom. Den har jeg jo lavet før, men jeg tænker, at vi kan jo bruge nogle af de her ting her igen. Og nogle af de der tabs også, og vi kan selv prøve at lave nogle tabs, og den der op kan jeg måske også godt bruge, uden at det bliver romagtigt. Fordi det skal vi jo helst gerne ikke have det til at blive. Det er jo hendes
en hundeserie her, vi skal i gang med her. Man kan gå ind på den, der hedder 3xwetzy.com. Og der kan I finde hende under navnet Louise Heinzel. Louise Heinzel. Men ellers så kan I finde alt sammen længere nede i under filmen her. Der er også den, som... Hov, nu gik jeg ind i den. Den hedder Digitale Stamps. Det vil sige, at man kan gå ind i sit tegneprogram, eller hvad man nu har. Læg den her på bagsiden for eksempel, og så tage det der digitale stamps og lægger henover, sådan, så du har det måske hernede, siden hernede, i stedet for, eller herop, eller hvor man nu gerne vil have det. Ligesom hun har gjort her, der hun sat den inde i midten her, og sådan derudad, ikke? Og her også. Så det er jo bare med at finde ud af, hvad er det, man gerne selv vil, og hvad er det, man ikke vil. Og til at starte med, så synes jeg lige, at vi skal starte med at lave coveret, men jeg vil lige præsentere sættet her for dig, så du kan se, hvad er det for noget, vi sidder og laver. Og så havde jeg simpelthen lavet en fejl. Så da jeg printede det her ud, der havde jeg en kant på, en hvid kant hele vejen rundt. Så det har jeg skåret af, så nogle af siderne er ikke så høje som de andre. Det er lidt noget øvs, men jeg tænker måske kan have sin charme, at det hele ikke er lige højt. Så det prøver vi at hoppe ud i. Men til at starte med skal vi jo lave vores kopper. Og i den forbindelse der har jeg taget en papkasse og skåret den op. Jeg tænker, det kan vi godt bruge som vores kopper. Vi skal så lave det. Så hvis vi lige starter med at tage det her, der er her. Det er jo den største af dem her. Og se, kan den ligge indeni? Og det kan den godt. Super duper. Så vi skal have målt op her. Og den her, den er jo selvfølgelig 10,5 skulle den gerne være. Nej. Nå nej. Ja, jeg sidder jo og tænker på den anden vej, at man har foldet den der. Men den her, den er... Kan vi have den helt ud til... 14,85. Men jeg tænker, at vi laver den op til 15. Fordi så har vi lidt ekstra at gøre godt med. Det kan også godt være, at vi skal gøre den til 15,5. Det gør vi. Vi laver den 15,5 bred. Og så skulle den meget gerne være 21 cm høj her. Og det er den også. Og der tænker jeg så, at vi giver den så lige en... Nej, der siger vi 21. Vi siger 21 der. Så vi måler op her og siger 21. Kan se, hvad en af dem, der ser mest lige ud. Det er nok den her. Ellers finder vi ud af det. 21 der. Hvor har jeg nu gjort af min kuglepen? Den er lige her. Min fine diamantkuglepen her. Jeg har fået. Jeg mener, det var af Tina, jeg fik den. 21 der. Vi sætter den også på 21 herover. Den er grim der. Nå, skip hit med det. 21 her. Så tegner vi lige en streg over. Vi kan også bare skære det ud med det samme. Der har jeg den her fra Tonic Studio. Men jeg har ingen anelse om, hvor jeg køber de der henne af. Så jeg må ned i en hobbyforretning her. Eller Excel-byg eller sådan noget. Og se, om jeg kan få den. Og det, der er gode ved den her lineal, det er, at der er sådan noget skumgummi her om på den anden side her. Den er købt hos Hinsies Hobbyverden. Så den er rigtig fed, og den koster ikke ret meget. Og så er den rimelig skarp ude i siderne her, så du kan også godt trække papir fra. Altså rive det op og sådan noget. Jeg kan lige prøve at vise her. Lad os nu sige, at vi godt vil lige have det der fra der. Så gør man lige sådan her, bare holder ned på. Sådan der, så er det en fin kant. Super flot og elegant. Ej, elegant er det så ikke. Men flot er det i hvert fald. Man skal bare huske, fordi nu går der sådan en kant ind her. Så når man gør det her, så skal man altså holde den lige. Hvis man har kræfter nok til det, altså. Sådan der.
Det er hårdt. Jeg var nok hårdt for mine fingre her. Så tager vi lige her og siger, at vi skal have den i 15,5. Så tager vi den jo herindefra. Derfra. Lige så kan det være, at vi slipper på den der grimme kant dernede. Det her. Og hvis vi så også gør det her, siger 15,5. Der. Jo, vi skal jo ikke bruge, eller vi skal jo ikke lage linjen væk her. Der og der. Lige før jeg skulle op og stå for at gøre det her. Men bare se, linjen, den rykker sig ikke ud af fjeren overhovedet. Den bliver bare liggende, og det er super godt. Jeg skulle have taget et skæreplade her måske. Nå, pyt. Igennem den her, hvis I vil. Jeg gør ikke. Sådan der. Så har vi det ene som cover her. Super flot. Bare se, så kommer der en lille kant udenom. Men det gør ikke noget, fordi der tænker jeg, at jeg måske lige vil proppe noget blonde på, eller et eller andet andet. Eller så skal jeg tage den helt ud til. Og så lægge en lille forsigtig kant på herop. Og så lægge en blondet bag i her måske. Lad os have den her som forside. Den må jeg lige tykke på. Nå, vi tager den næste. Og den ser også meget lige ud her. Jeg skal lige have os over på Facebook igen her. Sådan der. Det er bare sådan, så jeg kan se, hvad det er, jeg laver. Ja, og vi siger 21 cm ned. Den er der. Og så også her. Og så laver vi lige en streg over. Nej, vi skærer med det samme. Det der med at sætte ekstra streger og sådan noget, det kan ikke svare sig. Spildtid. Sådan der. Og den her gemmer vi til et eller andet andet, hvis det er, vi skal bruge det igen. Og kan vi se, hvorfor en af siderne er mest stabil, den her over. Tror jeg. Jo, det er den, vi har der. Så vi skal have skåret her. 15,5. I skal altså passe på, den kan altså godt risikere at skære jer, den her. Der. 15,5. Så man skal altså ikke køre sådan her op og ned med fingrene. Det skal man ikke gøre. Men sådan er det generelt med alt metal, ikke? Sådan der. Den der væk. Jeg går lige have min arm ovenpå, fordi så holder den fast. Sådan der. Okay, det gik godt nok hurtigt. Tju, tju, tju. Lad os se. De er simpelthen lige store. Det er så perfekt det der. Nå, og den her, den er jo ikke bred nok til, at man kan bruge den som baghalløj. Så jeg tænker, at vi skal lige lave en til her. Der hedder 21. Jeg tror, vi tager den ned i den anden her måske. Nej, vi tager den ned i den her. Her. Vi siger 21 cm lang. Også herovre. Sådan der, så lægger vi det her væk. Og så skal vi have lavet, hvad skal vi sige, 4 cm måske. Nu skal vi lige se her, hvis vi lige tager dem her. Det er det indvendige af bogen, jeg tænker, det skal være. Og det her, det var bare lige noget, jeg lagde ud over. Hvis vi tager dem her og lægger ned her, så vi siger, at det passer med hver eneste af de der dutter der.
Så den kommer ned og sidder ned i den der revne der. Der. Og den ned i den der revne, og den ned i den der revne. Hvad bliver det så? Der. Whoop til. Det må være der. Så måler vi op her, så vi siger en halv på hver sin side, så det er 2,5 cm. Det tror jeg sgu ikke er nok. Hvis man nu gør sådan her. Så 1 cm på hver sin side her. 4 cm. Lad os prøve med 4 cm. Vi må jo skære det til, hvis det ikke passer. Vi har jo heldigvis noget mere at kan tage af, hvis det skulle komme dertil. Godt, at vi skulle også gå op en anden side. Nå. Oj. Sådan her. Sådan her. Vi lægger den her til side. Og så får vi lige kniven ind her. Lad os så se her. Jeg vil gerne have det der, der vender ud af her. Sådan der. Så det kommer til at se sådan her ud her. Fantastisk. Fantastisk, fantastisk, fantastisk. Ja. Ja, det bliver godt det der. Og ja, vi skal også have lidt flere sider ind i og sådan noget, så vi skal have masser af ting og tangen i, så det skal nok blive godt det her. Helt sikkert. Men i dag laver jeg kun coveret. Nå. Vi skal jo starte med at lige tingene på og så videre. Og jeg skal lige finde den rigtige lim her. Vi bruger bare den her multimedium mat. Den er rigtig god til at lime sådan nogle ting her med os. Også hvis det er, at det skal være noget, der virkelig holder. Jeg tager lige en tår med min kaffe her. Skål. Sådan der. Jeg lægger lige linjalen væk her. Og så tager jeg lige min skæremaskine. Den her. Fordi nu skulle vi lige have det der cover der. Der. Det skal vi jo gerne have skåret over her. Der er noget galt her. Den her, den er ikke 15 cm her også. Nej. Den er nemlig ikke. Det passer jo meget godt her cirka. Det er også der, hvor jeg har bukket den. 8,5, det må være det omkring. Der. Jeg tror, det passer meget godt til her. Sådan der. Så kan vi finde ud af, hvad vi vil have fremme, og hvad vi ikke har fremme her. Jeg håber, vi kan også lige så godt skære det næste der, jeg skulle have inde i her. Jeg tænkte, jeg godt ville have den her inde i. Nå ja, den har jeg jo skåret forkert. Ja, det var ikke så godt. Hvad har vi ellers, der er lige så stor? Så skal vi bruge den herinde. Og så bruge den her som noget ekstra. Så skal vi bruge den her. For ellers er den ikke bred nok, eller hvad? Vi prøver. Nej, det gør vi ikke, fordi den er ikke høj nok.
Så det gør vi ikke. Vi tager den her. Den har den rigtige længde. Det der. Sådan der. Så de her, de kommer til at være indeni, og de andre udenpå. Eller så kan vi gøre det omvendt. Det kan vi lige kigge på der med. Hvis vi siger, at det her det er indeni, der er her. Og der, der har jeg tænkt mig, at vi skulle måske prøve at proppe sådan en her på her. Den har jeg fået af Helle i min pakkekalender. Og så skal jeg bare lige have noget ekstra noget til at kan holde siderne fast med. Men der tænker jeg, at jeg tager noget tape. Jeg har noget gaffatape. Vi limer det her fast på. Lad os lige se det her som indvendigt. Det kan jo godt lade sig gøre her. Som indvendigt. Eller også skal vi have det udvendigt, så det bliver sådan her. Det her, det bliver vores frontside. Og så kan vi altså bygge noget på. Eller vi kan tage denne her som frontside. Den er rigtig sød faktisk. Jeg kan rigtig godt lide den her. Også fordi der er alt muligt på. Og så denne her som bagside her. Eller så skal vi have den her som forside. Det er svært, hva'? Nå, vi kan lige lime det her sammen her. Det skal vi have gjort. Jeg tror, vi lægger den sådan her. Så vi starter på ydersiden her. Sådan her. Sådan. Og jeg skal lige have fat på mit gaffatape. Jeg har ikke fået med her. Jeg har fået sådan en fin rulle her, min mand. Der er kommet rigtig meget kattegrus på. Nej, ikke kattegrus. Kattehår. Hvordan killing i der, jeg havde den. Han var alle vejen. Nå, hvis vi starter med lige at putte det her på her. Jeg ved ikke, om I kan se det hernede. Det tror jeg godt, I kan. Så skal jeg lige et godt stykke af her. Jeg klipper. Sådan her. Og kan vi have den anden vej, den her vej i stedet for, så kan jeg bedre se, hvor langt den jeg kommer på mit papir nemlig. Eller på mit karton. Kan vi lige have ned her. Kan den der. Kan jeg se her. Hvis vi siger halvanden ned her. Jeg tror, det passer meget godt her, tror jeg. Nej, det gjorde det ikke. Der tror jeg. Sådan der. Vi skulle måske bare have lagt den sådan der i stedet for. Og så gør vi den her til. Og der skal vi huske, der skal vi lige have et ordentligt stykke imellem her. Der er det jo en god ting, hvis der er, at man så tager en lineal igen. Lige lægger ned på. Den var da godt nok blevet bøjet, den her. Lige lægger ned til her. Sådan der. Og så lige en millimeter fra eller noget. Det passer meget godt af det her. Ja, det passer meget godt der. Så tager vi lige et stykke mere her. Og putter på den anden side her. Så skal vi lige huske at lægge den rigtige vej her.
Og det her gaffatape, det er altså noget, der virkelig holder. Det hilser sig. Sådan der. Vender vi lige den anden vej her. Sådan der. Nej, så kan jeg ikke se det. Lægger nogen på her. Vi må endelig ikke bukke den endnu, før at den faktisk ligger der, hvor den skal ligge. Jeg kommer lige til at gå ind over her. Ja, jeg beklager. Fordi så kommer den til at sidde fast heroppe. Der skal vi ikke. Vi skal lige have lavet noget med den her. Nu er den så på den forkerte side, det er jo klart. Nå, så gør vi det på den her side. Giv pyt med det. Så bukker vi den bare den anden vej her. Det gør ikke noget. Det passer cirka meget godt der. Der. Jeg har klippet det her af. Jeg må endelig ikke sætte sig ordentligt fast endnu. Ej, please. Hold op. Vi bruger lige den her kniv her. Sådan. Den her kan vi heldigvis nu klippe af. Sådan der. Så. Har vi lige den der. Vi skal så lige også have den her. Bukker vi lige den her ned her. Det tror jeg ikke, vi gør. Jo, det gør vi. Vi bukker ned her. Og den her ned her. Sådan der. Og jeg skal lige finde et falseben. Et falseben har vi lige der. Kan vi den bare lige ned igennem her. Sådan der. Og så skal vi lige have. Sådan der. Så tager vi den lige her på den her side her. Pas endelig også på, hvis du har hår på armene. Og få det her op på. Det kan godt være lidt farligt. Og undskyld. Jeg ved ikke, om jeg fik rykket for meget til kameraet her. Det kan jeg. Jeg håber, jeg fik det ordentligt tilbage. Så er der lige den her på her. Sådan der. Ned til kanten der. Det skal nok holde. Ingen tvivl der. Sådan der. Okay, så lige den der op der. Og den op der. Sådan der. Og ikke så meget på den anden side her. Mest herinde. Det er hende, der skal foldes mest. Sådan her. Så tager vi lige vores falseben og lige maser godt ned her. Så vi er sikre på, at det holder her. Man kunne nu også godt have det her som baghaløj. Men det har jeg ikke lyst til. Vi skal have den jo her, jo. Jeg
se her. Ej, fik jeg bukket den der. Jeg er lige bare med at passe på. Sæt blandt ved. Sådan der. Hvor har vi den hen her? Der. Cirka her. Der, tror jeg. Sådan der. Hvor er det den der rundt her? Så har vi beskyttet den i hvert fald. Nu bliver det noget værre rod det her. Sådan der. Nu går vi på den anden side her igen. Og laver vores bukning her. Der. Sådan der. Fint. Så har vi vores cover her. Fantastisk. Sådan der. Den her vej her. Så. Ta-ta-ta. Så bare pas på, at det ikke bliver skåret igennem her. Sådan der. Sådan der. Ja. Så skal vi lige have lagt noget ud over kanterne her, for at beskytte det her. Så tænker jeg bare, at vi tager en lang her. Fik jeg nu kram den der igen eller hvad? Nej, der er god nok. Vi lægger den lige her ned, så vi kan se. Vi skal ramme cirka halvdelen af tapen, så må jeg nok kælde godt den anden vej her. Cirka halvdelen af tapen her, tror jeg. Der. Spukker vi ned her den her vej. Nu kommer der noget ud over, så det betyder ikke det helt store. Sådan der. Og sådan der. Kan vi lige have vores falseben igen her. Og her. Fordi vi får jo det her på her, så det gør ikke noget. Og så kommer der noget til at være her. Og så tænker jeg, vi skal have noget blonde noget her. Så det er helt okay. Så tager vi lige den anden side her. Du. Det var rigtig meget det her. Jeg tror det er cirka halvvejs her. Skubber vi den op her. Og lægger ned. Man kan også godt bruge almindelig tape, hvis det er det, man har lyst til. Det bestemmer man altså helt selv. Jeg kan godt bare lige at bruge gaffatape.
de er så sikre på, at det holder. Sådan der. Der fik jeg godt nok klippet noget af mit karton her. Nå, skidt pyt. Vi skulle bruge vores falseben her udenfor. Men jeg tror, jeg vil lægge noget papir ind her. Fordi så kan vi lægge noget blond ud til sidst her. Så vi kan sy vores... Ja, der kan vi jo selvfølgelig også bare tage et andet stykke karton. Bare et almindeligt karton måske. Det gør vi. Så vi lader den her være. Så skal vi lige have noget ude i siderne her også. Det er bare med at beskytte det så meget som overhovedet muligt. Og vi gør det, vender den om her og drejer rundt. Så bukker vi lige ned her. Så vi ikke får sådan en grim klipning her. Vi gør lige den anden vej fra. Der. Og her. Oh. Ej, det var ikke så godt. Åh, god her. Og så tager vi lige den anden her. Og når man bruger sådan en saks her, så sætter det sig fast, det der klister der, så man skal lige huske at rense sin saks bagefter. For ellers får man alt det der lim på, hvad man så ellers har tænkt sig at lave bagefter. Jo. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Jeg har lige bukket lidt for meget herude. Ja, det er ikke så godt. Men det går jo nok alt sammen. Vi kan igen gøre det. Nå, skal I se her. Sætter man den lige op her. Og så kører man den lige ned, sådan, så den får den der flade kant der. Og ikke en rund kant. Den er rigtig, ja, den er rigtig. Sådan der. Sådan der. Og her. Sådan der. Nu spukker vi den her vej. Er vores kopper klar til at blive taget i brug, eller ikke i brug, men til at gå videre. Kan lige passe på med at sætte den her et eller andet dumt sted her. Vi sætter den her. Bare se her, det sidder her på saksen nu, det der lim. Så lad være med at sætte den sammen. Lad den lige være ude, og så gå ud og rens din saks, når det er, du har brugt det. Nu lægger jeg lige min saks den anden et andet sted her. Nå. Så skal vi til at beslutte os, om jeg vil have den her. Her. Eller om jeg vil have den her. Den er faktisk rigtig sød, den der. Men jeg synes bare, at den her minder mest om min egen hund. Eller hunden. Ikke at den er, men det er den ikke. Det er ikke en shih tzu. Den har en krølle på øret. Minden vender helt nedad. Nu er der sådan der. Men det skal vi tage den her som cover måske.
Ej, den tror jeg, vi tager indvendigt. Der og der. Dem skal vi lige vente med, til vi er klar til den der. Så det vi gør, vi tager den ydre her. Og der skal vi også have det her på. Lige have den udvendte. Så er mit passerben der. Skal lige have den her til at bukke rigtigt her. Sådan der. Sådan der. Sådan der, yes. Nemlig. Og så kan vi åbne op her. Så kan vi nemlig sætte det her ind her. Ned her. Og så også en kant der. Skal vi lige prøve at klippe i det og se, om hvordan det vil komme til at se ud. Sådan der. Her har jeg også noget lim på. Det forstår jeg ikke. Den har jeg brugt i 100 år i sommer, den her. Nå, det er nok min mand, der har brugt den. Jeg nok tænkt, at der er en saks, der kan de bruge. Det gør jeg nogle gange med nogle af mine ting her liggende. Nå, så bruger vi lige den. Så bøjer vi den lige her. Lige så har vi den ovenpå her. Og så kan vi klistre noget indvendigt her. Det kan godt være, at vi skal lige klippe en lille tand mere af her. Så vi ikke har for meget på. Jamen, lad os se, hvis vi putter den her på først her. Lad os kan det være, at vi skal bruge den på til sidst. Det tror jeg nærmere, det er ind under her. Ja. Vi skal lige se her, hvis vi tager den her helt ud til kanten her. Så dækker den ikke helt. Men vi bliver også nødt til at tage den lidt længere ind, fordi vi skal have noget blonde på herude. Her, og så tror jeg, vi sætter et bånd ind her. Lad os lige se, om vi kan finde et eller andet. Hvor er mine bånd? Og vi kan måske putte noget af det her på her. Skal I se her. Vi har noget af det her silke her. Det kunne man jo selvfølgelig klistre på. På alle kanter her. Og så den her udenpå her. Ja, ved du hvad? Det gør vi. Det klister vi da lige på først. Og så har vi den der bagefter. Så skal vi lige have et stykke her. Kan vi se, hvor meget vi kan bruge her. Et pænt stykke i hvert fald. Vi klipper lidt større, end hvad vi ellers skal bruge. Det er til ude i siderne. Så kan vi have her. Så tager vi også lige et godt stykke. Og her. Yes. Det er det til siderne her. Og så skal vi bruge. Kan jeg lige finde den igen, min lille ende her. Jeg tænker til, at vi skal binde med. Så skal vi jo nok bruge et pænt stykke her. To stykker her.
Sådan der. Så kan jeg lige lægge den her væk her igen. Til senere, når det er, vi skal bruge noget af den. Fik jeg lige flækket noget med min her. Jeg hang fast i den. Nå, det er den. Vi skal lige finde en pensel her. Og så skal vi have vores... den her. Og hvad gør vi først? Jeg tror faktisk ikke, vi lægger den lange på her først. Så jeg håber, at det holder. Men så kan jeg nok bare ikke gøre så meget før en gang i morgen. Men det gør jo heller ikke noget. Så fortsætter vi bare med coveret der. Sådan så jeg også kan se, hvad det er, jeg gør. Det kan være, jeg skulle have haft noget papir nede under her, fordi nu fik jeg det lige på bordet. Jeg kan også se, at der snart er gået en time. Så jeg prøver bare lige blonderne på her. Og så prøver jeg det yderste lag på. Vi ser her. Det kan godt være, at man skulle have strøget det, men jeg har ikke noget strygejern. Vi ser sådan her cirka. Hvis jeg nu starter inden for midten af, så er det måske ikke helt skidt. Her. Det passer meget godt. Ja. Det kunne jo være, så man måske også lige skulle have haft noget... Nej, det holder. Super. Sådan der. Noget her. Åh, der er en syning. Det var ikke så smart. Nå. Skal vi pytte med det? Lad vi den lige blive der. Sådan der. Så har vi lige den her side her først. Det ser meget rigtigt ud, det der. Sådan der. Sådan. Der er et godt lag på. Men det er simpelthen bare for at dække det her sølvfarve. Agtigt. Man kunne selvfølgelig lade det være, og så proppe noget bling bling på, eller et eller andet. Men det tænker jeg ikke, at jeg vil med det her. Jeg tænker ikke lige bling bling. Ikke i dag. Ikke lige nu i hvert fald. Nå, skal vi se, vi har cirka sådan et stykke her, jeg kan gå godt med, så hvis vi nu gør sådan her. Det var altid bedre, at jeg gjorde det på den anden side her. Det fungerede bedre for mig. Sådan her. Kunne det måske få tyndt et lag på, hvis det ikke sidder fast nu. Vi prøver lige at tage et tykkere lag på. Prøver vi der. Så vi lige hurtigt det her i. Buit. Hele vejen hen. Buit. Sådan der. Så prøver vi lige igen. Her cirka. Det passer meget godt.
Jeg håber ikke, at det der sølvagtigt, det skinner for meget igennem på det her. Men okay, så er det til at have mere at gøre, så er det bedre at lægge noget blonde på bagefter. Når det er, man har fået det nogenlunde hvidt her, jo. Super duper. Og det ligner som om det tørrer hvidt. Men nu er jeg jo ikke helt sikker. Så vender vi den lige om. Hov, vi skal også lige have kanten på her også jo. Det er ikke lige så nemt at smøre på. Jeg undskylder meget, hvis jeg føler, at I får det helt op i hovedet nu. Sådan der. Ej, hvor jeg bare meget af det der lim der snask på mine fingre. Det gør ikke noget. Sådan der. Så kan vi lige tage og lime siden på her. Bare et godt lag på. Sådan der. Og så ned med den her. Hov. Ned med den her. Sådan der. Sådan. Det er jo fantastisk det her jo. Så er det ikke et øje, der er tørt. Men vi skal lige huske, at det hele skal være lige med på. Vender vi den lige om her. Gør vi det samme heroppe igen. Jeg tror bare lige, at jeg tager den ud her. Og nu er der allerede limet fast derop. Det er fantastisk. Super duper godt. Jeg tror, at jeg gør sådan her. Limer den der på her. Lad os lige prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Og det var nok lige en ordentlig klat her, jeg lige fik taget frem her. Det er helt underligt, at min gamle kat, han sådan er livet op efter killingen er væk. Han er blevet meget mere af sig selv nu. Og så glad, altså. Det er helt vildt. Lad os se, hvis der nu vi tager den her og folder ned her. Nej, det er lige meget.
Den klipper vi lige af. Nu prøver jeg lige den her ned i stedet for. Den har jeg også noget lim på. Fra tidligere. Der sad og lavede noget. Giv mig lige dem der, til de tørre, så kan vi bruge det til et eller andet snask. Skulle jeg til at sige. Et eller andet, fint. Fint og fornemt. Der. Den her der. Sådan der. Så lige må vi lige siderne på også. Og se her, det er allerede ved at være tørt her på den anden side her. Det ser rigtig godt ud. Nå, lige det deroppe. Det skal nok blive rigtig, rigtig godt, det her. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så tager vi lige den her side her først. Nu vil jeg hellere gøre sådan her. Så kan den her. Og så lige om på den anden side også. Så er det gjort. Så er det måske nemmere at bukke, når der er det hele på her. Jeg tager den lige ud over kanten. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg tror det ikke, men jeg har den lige ud over kanten her. Nu har jeg jo lim på her, på den anden side. Ja, det var så ikke så smart gjort, det her piger. Nå, jeg må lige lægge den ind her. Sådan der. Sådan. Så skal jeg tage det der i hovedet. Bare med at få det af med det samme. Hov, det var for dig. Vender den lige om her. Sådan der. Det skal strækkes ud. Jeg kan også lige den her ind her. Og så beholder jeg dem her på enderne her. Jeg tænkte, der kan vi godt måske lave noget sjovt med dem. Jeg skal lige have tørret kanten af her. Inden det sætter sig ordentligt fast, det gider vi ikke at have. Jeg kunne selvfølgelig også bare lige have lagt noget lim på. Eller noget papir på, hedder det. Sådan der. Og den her gang tager vi bare én side ad gangen. Sådan der. Sådan. Og den var der. Så tænker jeg, at vi skal måske have det nogenlunde lige langt her. Sådan så her nede, hvor der ikke så meget. Cirka der. Sådan der. Oh, ja. Sådan.
vender vi den lige om. Sådan der. Sådan, og så lige ned ad kanten her. Så. Ja. Så. Ja, der er også gået en time, så passer det meget godt her, at det så kan ligge og tørre natten over her. Så det bliver rigtig godt. Så jeg vil sætte den op på en eller anden sjov dims her. Her. Og så vil jeg ellers tørre af her. Men så vil jeg sige tak for i dag. Tak fordi du kiggede med. Det er altid hyggeligt. Og kig med. Næste gang jeg fortsætter her. Jeg kan ikke love, at det er i morgen, jeg gør det. Men jeg skal prøve at se, om jeg kan få det gjort sådan cirka hver anden dag. Jeg får gang i det her. Eller måske hver dag. Det er ikke sikkert. Jeg vil ikke love noget. Men hold øje, og hold øjnene åbne. Og så ses vi. Kan I nu have en rigtig dejlig dag. Vi ses, og pas på dig selv. Der er ikke andre, der gør det. Hej hej.